Jeg tror ikke, at majoren har gået tålt en lang tur herover. Jeg ved ikke, om jeg har kørt under vandet, eller hvad der lige går galt der. Sidst jeg så majoren, der så vi røgen, og det var det. Sådan der, Christian er i gang. Tag nu godt imod. Christian fra Ærø. Lydrøg. Ja, farveler. Vi skal den vej, siger Christian. Det kan også være, hvis vi spørger hele, det kan få Christian heroppe og være lidt fint. Det var hertil. Jeg ved ikke med jer andre, men jeg har lært lige et stykke med Ford Major. Christian plejer at sige, at vi giver ikke op. Vi holder på. Og nu går den ned ad bakke. Den lille blå, den store blå, den på enden af banen. Bare har dog nogen stop inde. Det gjorde han. Der er grønt flag. Der er grønt blink. Vi holder fast. Vi passer på. Bold fortsat. Jamen, lille nøje. Men prøv lige at se, vi får lige dagens første kig i undervognen. Jeg har det jeg siger. Jeg kommer til at lave noget videre i halvfinale her. Når man har fuldt ud. Det gjorde han, så jeg vælger at stille i morgen. Eller nu. Men altså, det ser allerede meget bedre ud nu. Vi spænder kæden op. Den er lavet tryk. Vi holder fast. Det passer på. Men vi tager godt imod en John Deere 4440. Vi holder fast. Vi passer nu.
Hola, como SUV. Se, så snakker vi traktortræk. Kan I høre det? Kan I mærke det? Kan I fornemme det? Og I brænder lov. I har det med roligt, men hvad er det ud at sige? Hvad siger så, vi laver? Landbrugsklasse 4. Det er noget af spring, vi har taget sig lige. Men vi er der i hvert fald. Jeg tror nok, den kører på diesel. Jeg er lidt i tvivl om, den er elektrisk. Sigurd går også under navnet Ninjaen. Han er hurtig, men stille. Stille i hvert fald. Og nu må du skudt for langt fra vejfart på en John Deere. Det er godt, det går ned ad bakke. Men den vil også lige en tur ned til den store blå ned for enden og igen. Jamen, vi er godt i gang igen. Et stykke John Deere. Endnu en 6930. 2 motorblink, lille skorsten, faldet i guldfælde, ja, Astrid, Årsner og Kandstig. Jamen, vi tager et stykke mere med en John Deere, 6030. Små, fine slikkerlygter på taget. Ja, gang. Traktortræk. Det er der bakker. Første afholdelse. Alt begynder til at svært. Men vi er i gang. Og så vidt jeg kan se, så er den lille grønne også nået ned, hvor vi skal være. Nummer 1 ret mig, hvis det er forkert. Men vi snakker om Marius Høst og en Fit 8 924. Men vi tager godt imod Bubber fra besøger. Trapedør. Valgskotsi 235. Med sur fælge og plastikudstødningsrør, og det her, der er kredset på det. Så kan det godt være, at du kan spille alt muligt fin musik. Vi holder fast. Vi passer på. 5, 27.
går med læber, men herfra er der sikkert på mig godt. Jeg har briller, så jeg kan ikke se. Vi siger 1536 i stedet for. Ja, men der nåede vi jo sørme. Har I nu ikke stoppe i ørerne, så ellers så gør I nej. Jeg kan fortælle jer, der er smæk på. Der er lidt gule lys og noget for at indikere, at man er grøn og gul. Vi lægger i kakkeloven til et stykke med Emil Lund, John Deere 8530. Som er meget, så har du en forsøg. Håber og varmen trykker. Og gør vi her en vej, det vi kan. Vi bør ikke springe hver en tøjse. Der er navnet. Ja, hvilken navn? Ja, vi skal lige have det Holland til 7-230 med slævebanken. Så lige har rettet det sidste af. Så det stopper.
Skellerup. Kæmper sig ned over manden. Her 85-30. Jamen, den var der lige. Og hvis jeg ellers ser rigtigt. T-shirten er på nakken. Jeg tror snart slet, at man skal hjem i og have bil på, for det er så lige i hvert fald. Vi er nu til Rigsbiler, Christian fra Ærø, transportmajor, mød nu lige i øjen. Så mine damer og herrer, omdrejningen med stis, trykket stis, bare så en blik, og nu kan vi ikke høre noget mere. Så rigtig god, mine damer og herrer, i hvert fald op i dag. Vi er rigtig godt, så vi har fået det. Bundgas, der er næseløft af et sted til går. Vi kan investere og køre nipper. Det var det ved at være. Musikken har sænket sig her. Musikken stiger på banen. Gør mere.
ikke noget med dine fanger og kommerne i reelle løber. Han har travlt med. Men jeg tror, den her, den kan ikke så mere. Pengene er spændt op. Hvis der er nogle forældre, som lige har fået deres børn til at sove, så vil jeg på det kraftigste anbefale dem at flytte den barn. Det giver larm, det giver støj, det giver røg, det giver kulder i brystkassen. Folk med pace. Folk med pacemaker skal gå hjem. Og det er det bare. Vi har gang i Pulov her. Jagten på vokalerne. John Deere 6930. Den er ikke så vild, der er kun en motorflæk. Ja, det er den måde, man kan se, om det er nogen, der kan, eller der ikke kan. Hvis der er 2 motorflæk, så skal det lidt mere. Skal det lykkes, så det grønne kommer ned til den store blå, så konkurrerer der Solbjerg Maskinstation inden for enden af banen. Vi kæmper med det. Vi er næsten dernede af. Pulov, klasse 4. John Deere 6930. Den er en anelse vildere. Det kører. Jeg skal da lov for dig, at jeg kommer fart og tempo på lille grønne. Jeg har altid travlt, men jeg ved at gøre, hvad jeg har travlt, altså. Det kan jeg sgu ikke svare på. Det er altså ikke for meget for det. Den var godkendt, siger skrivelsen. Blot rør, 2 motorflæk, Euroflag, Dannebro-flag, vi er klar. Nu skal vi finde den her i på kassen. Vi skal ind på let. Simon Øst har fundet ud af, det er absolut ikke heller. Lidt zigzag, lidt bare en kontrast. Men han er det et stykke med 5 ude af 24. Alle børn under 12 år skal benytte sikkerhedsseler. Det er næsten en gammel lastbil der. Der er en lang akselafstand. Det ser ud til, at stadig bliver 2. Ja, men vi giver ikke op.
Nu kaster vi fra side til side, så det bliver helt. Ja. Ja, jeg vil godt have kartonfilter. En filter. Der er grønt lys, der er grønt flag. Godt går.